Hej, velkommen til en ny tur i en til en ny afsnit af en tur i Skurret. Prøv at sige lige, for det kan rigtig godt. I dag har vi en ny gæst med. Det er Victor. Det er mig. Hej, velkommen til. Jo, tak. Jeg har aldrig set hinanden før. Nej, vi har aldrig mødt. Du er høj. Ja, det er sindssygt. Jeg mangler bare at være lige så bred, så tror jeg, vi ser godt ud. Jeg vil bare sige, at jeg er tyk. Så vi går i. Victor har taget vejen helt fra Fyns Land. For at komme herover. 4 timer og et kvarter. Lige præcis, han er sat over for sig selv. For at komme herude i det famøse løfteskur. Hvor vi i dag skal makse ud i bænkpres endnu en gang. For det der er blevet ønsket, så det skal I have. Victor, introducerer dig til selv. Ja, hej, jeg hedder Victor. Jeg er 20 år gammel. Jeg laver fitness, TikTok og YouTube og Instagram. Og så træner jeg og løber en del. Men det er ikke hybrid, du kører det? Jo, ja. Men der var en, der rettede mig på TikTok og sagde mig, at det ikke hedder. Jeg skal huske at høre efter, hvad folk siger på TikTok. Nu skal vi have en grej. Ser jeg godt ud, det her lys? Det gør du faktisk. Tak. Giv dit post. Okay. Tal med det. Spænd i din læg. Okay. Er man mest Blå Monster eller Rockstar? Blå Monster. Ultra eller... Åh, den der! Den er god. Den er fed. Ved du, vi starter lige med den. Det er fordi, der er sådan en melodi, når man skal falde søvn om aftenen. Så jeg ikke går hjemme selv. Kan det ikke? Yes. Det. Godt. God kanal. Er det let? Nej, hvorfor er alt så tungt? Det er en skur. Jeg tror, det er skuret. Det er skuret, der er tungt. Jeg forventer ikke rigtig det store i dag, fordi jeg som sagt har drukket i 4-5 uger, for jeg er blevet student. Og så har jeg været... Jo, tusind tak. Og så har jeg været på U29. Så jeg håber på en 110 stykker. Hvis vi rykker touch and go, så kan det godt være, at jeg kan tage mere, men jeg tænker, at 120, hvis det er bare en touch and go, tror jeg godt, kan det så gøre. Kan jeg ikke starte med 110? Okay. Jeg tænkte bare sådan, bare for at have et eller andet, hvis alt det ryger. Jeg skal lige have en enkelt etter på 100 kilo, fordi jeg skal lige mærke, om det er helt forfærdeligt. Jeg har også hørt, det tungere i skuret. Så nu henter vi lige 2 5'ere. Oh. Hvor fanden er de henne? Jeg mener det ikke. Nej, der er sgu 5 her, eller hvad? Nej, så tager jeg en 1'er på 95. Hej. Ja. Det var fint nok. Det er blevet tid. Vi skal makse ud i bænk. 120 kilo. Spot under præsenten. Vi skal slå tidligere PR. 7 gange 120 her, og vi skal prøve at gøre det uden at gøre det sådan der. Yes. De lå det en uge. Jeg har ikke trænet, jeg har ikke bænket i lang tid. Jeg synes 120 fundet få minutter. Så det er det der. Kom nu! Kom så! Yes! Ja! Kom så! Ja, ja! Kom nu! Tryk. Kom nu! Let's go! Kom nu! Yep! Yeah! Yep. Yeah! Kom! Kom! Man! Er du sindssygt? Op? Det kom sgu da op. Det er rigertræning. Er du sindssygt? Det var i hvert fald riger. En zero! Nå, sindssygt. Jeg vil ikke kigge mere. Tak for at råbe. Hvad er det? Håber også, at jeg råbte derhjemme. Yes. Vi kører. Let's go! Ja. Jeg kan stå i. Jamen, jeg tog lige 110 for en, og det så ikke sådan mega svært ud. Så nu prøver vi en 115. Og så er der så sejlet min slået Benjamin bag kameraet. Hold kæft. Så Du er faktisk nummer 2 på scoreboard. Ja, nej, Josh. Nå ja, for helvede. Ja. Du skal lige flække på brystet. Ja, men altså, jeg beholder brystet af håbet. Så vinder jeg på det parameter i hvert fald. Let's go! Woo! Det var fisen. Nej, det er godt. Jo, det var faktisk for god ak. Du må ikke sige det. Kom så! Let's go! Yep! Kom nu, Victor! Easy! Okay. Yep, jo! Det var nemmere end 110'eren, var det ikke? Ja.
Nå. Ja. Kom nu, Victor, easy. Okay. Yeah, jo. Sig det igen. Må jeg se? Nå, jeg troede, jeg skulle se din mave. Kom ikke lige baggrund. Ja, vi kører 120 nu. Det betyder, at jeg er oppe i de store drenges liga. Så mangler jeg bare lidt endnu. Er vi klar? Op. Kom nu, Victor! Ja! Det er måske lidt fesen, der er tøj på. Smid den. Nej, fordi det er mere fesen, hvis jeg tager tøjet af lige nu. Vi bliver færdige med at bænke. Vi skal lige have filmet en challenge ind til TikTok og Instagram. Den kan I se ind på både TikTok og Instagram. Både på Victors profil, både Instagram og TikTok er her. Og min ting er her. Det var næsten alt fra en tur i skuret med Victor Kasvald. Vi skal lige notere på scoreboard. Victor han lavede jo ikke en PR. Han var 2,5 kilo fra at matche en PR. Tænker, at vi skal have en revanche en dag, hvor vi lige tager 125 en dag. Selvfølgelig. Så må jeg gerne lov til at notere. Det er sgu en god indsats. Jamen, jeg tænker, at jeg skriver hen over Josh. Så jeg skriver plus 2 bryster. Ja, så bare give en signatur. Nå. Ja, jamen, jeg har jo en, men den er ikke så pæn. Så kør. Okay, det er... Du er det lorte, skulle så penge være, ikke? Victor, der er VHP. Ja, ja. Jeg kan bare filme, når jeg står i lækker. Hov. Ah, det er meget godt kørt. Ja, for helvede, mand. Jeg har ikke slået min PR i dag. Jeg fik 6 reps på 120 i bænk. Det er den gamle. Jeg tænker, næste gang vi kører en tur i skuret, at vi bænker igen, skal jeg nok slå den. Der skal højere. Jeg kan godt køre. Det er godt fedt at køre en 10'er på 120, så jeg har ikke nogen. Vi kan prøve. Jeg skal øve mig. Jeg skal køre et røger. Røger, han er rutineret. Oh. Ja. Hvad skal der stå der? Mikkel Due. Jeg kan så godt lide, når du rører ved mig. Jamen, jeg er glad for, at jeg må røre ved dig. Fedt, at I gad at se med, ikke? Hej! Tusind tak, fordi I så med i dag. En tur i skuret med Victor Pasfeldt. Skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvem vi skal have med næste gang. Eller hvem Mikkel skal have med næste gang. Jeg er med en, der er erfaren, der har set tur i skuret der. Ja. Godt arbejde. Husk at like og subscribe. Gør det hele nede under. Og så følg os på de forskellige platforme. Det er selvfølgelig linket i beskrivelsen. Sikre mig lidt plug. Ja. Hej, hej.